Lene, Jens og Malene arbejder i Københavns Kommunes teknik- og miljøforvaltning. Sammen skal de udvikle et koncept og en kampagne, som skal få villaejere i København til frivilligt at sige ja til 2 nye affaldsbeholdere i deres haver. En til organisk køkkenaffald og en til pap. Gruppen har gennemført etnografiske interviews med nogle villaejere. De har fået indsigt i villaejernes forhold til affald, og den nye viden har givet dem idéer til, hvad de skal kommunikere ud i kampagnematerialet. De har fået idéer til, hvordan de kan fortælle om miljøeffekten ved at sortere affald, og idéer til, hvordan de kan fortælle, hvor nemt det bliver for villaejerne at håndtere affaldet i de nye beholdere. Idéerne er stadig på et meget overordnet niveau, og gruppen har brug for at få dem kvalificeret, så de får et godt beslutningsgrundlag. For hvad er egentlig en god idé? Gruppen ved, at det er nu i den tidlige fase af projektet, at det er billigt at fejle. Og Lene, Jens og Malene beslutter, at de vil teste en fysisk affaldsløsning af på villaejerne, for at få dem til at vurdere, hvilke idéer de skal arbejde videre med. Først får de nogle villaejere til at teste 2 forskellige poser til køkkenaffald, som skal udleveres sammen med affaldsbeholderne til organisk affald. De tester en papirspose den første uge, og en organisk nedbrydelig pose lavet af majs den anden uge. Et stort flertal af testpersonerne foretrækker posen af majs. Gruppen er derfor ikke i tvivl om, at den bedste løsning er at udlevere majsposen med de nye affaldsbeholdere. De etnografiske interviews med villaejerne gav gruppen værdifuld indsigt, de kan bruge i udviklingen af kommunikationskampagnen. Men de har alligevel brug for mere konkret input. De inviterer nogle villaejere ind til en samskabelsesworkshop for at udvikle en prototype på den folder, som skal sendes ud. Som forberedelse til workshoppen indsamler gruppen en masse billeder, tegninger og eksempler på kreative affaldsløsninger, som skal give inspiration, når deltagerne sammenstykker prototypen. Villaejerne skal ikke nå frem til det endelige resultat, men ved at arbejde med en fysisk model bliver deres forhold til affald konkretiseret i små eksperimenter, som tager form og bliver justeret undervejs. Villaejernes prototyper giver Lene, Jens og Malene et mere konkret billede af, hvad den færdige folder skal indeholde. Og ved at lytte til villaejernes samtale får de værdifuld indsigt i deres forhold til affaldshåndtering, og derved hvad de skal lægge vægt på i kampagnematerialet. Ved at arbejde med prototyper og teste af både idéer og løsninger på de fremtidige brugere af de nye affaldsbeholdere, har Lene, Jens og Malene fået kvalificeret deres affaldskampagne. De har fået værdifuld indsigt i, hvad de skal slå på for at få flest muligt til at tage imod de nye affaldsbeholdere. Ved at inddrage villaejerne i både idéudvikling og test af løsningen, har de fået en ny forståelse af deres opgave, som de ikke havde fundet frem til ved at sidde bag et skrivebord og tænke sig frem til løsningen selv. Her er, hvad en af projektdeltagerne siger om forløbet. Vi kan godt lave et udkast til kampagnematerialet ud fra den viden, vi har på området. Ved at inddrage villaejerne til at give input til materialet, så finder vi ud af, hvilken information, der er rigtig vigtig for dem. For at lære mere om de metoder, der er anvendt i filmen, kan du læse følgende metodekort. Etnografisk interview. Hurtige prototyper. Samskabelse.